det her, det er fly med. Da jeg var barn, var det det mest spændende, jeg overhovedet kunne tænke mig. Måske fordi jeg aldrig var ude at flyve for det første, og for det andet de der små, sjove pakker, som man pakkede ud med fine stykker mad. Jeg blev lidt voksen, og flymad, det siger mig ikke de helt store mere. Jeg har ikke flyvet meget, så jeg er tvunget til at kæmpe mig igennem det. Det her, det er vist noget ost, tror jeg, med noget brød til. Det er Olympic Airlines' besøg, hvor de viser os her på vej til Istanbul. Jeg håber, det kommer ned i færdsruten. Nej, vi stopper her. Det må ikke være at spise.